Okay, jeg fik nogle chocolate slashes. Okay. Tak, tak for snipen. Nå, okay. Så er lige shield potion. Okay, let's go. Let's go. Den står alt det loot! Smask alt! Mod shield! Nej, den gider jeg ikke. Smask alt! Gol! Jeg er også brug for gol. Den der kommer. Den der kommer. Ja, kære banane. Kom så. Jeg tager en banane. Det er på mig. Jeg kommer. Miller Crowd. Let's go! Hvis vi vinder, mand, så skal vi evo hinanden, mand. Okay, lad os lige få nogle. Jeg vil gerne have noget gold. Jeg har lige taget alt på gold. Ja. Jeg får fejl. Jeg er bold lobby. Jeg har så meget metal. Jeg kan bølge med metal nu. Det er, jeg kommer. Ja. Tag min bil, jeg kommer! Nej, Dian! Jeg kan ikke... Dian, kom her! Vi er fejlet! Vi er fejlet! Begin! Jeg ved ikke, hvad jeg laver! Jeg ved ikke, hvad jeg laver sådan her! Pia, let's go. Drak du ham? Ja. Godt. Bro, han kiver den alle vej. Han var ligesom, hvem skyder ham? Ja, så siger hun bare. Hvad er det, der? Jeg lægger ham der på dig. Han lige bruger på. Den er bedre. Ja. Spiller. Det er mere shield potion. Hvorhen er du? Jan! Nej. Der. Du har airbender. Ja, jeg vil. Okay. Så skal vi derover. Kom. Åh oh, nej, storm. Vi screamer. Det er godt. Er vi inde i safe zone? I fire. Kom så, Dian, vi kan finde en vej til at gå over til herven. Nej! Nej. Var der ikke nogen, der skudt dig? Nej, jeg skal ikke. Du ser ham der! Den lille dipper! Så går rundt. Han går lige så rundt. Hvorfor har jeg ingen venner?
Jamen, det er sgu. Jeg er mange venner i. Jeg er level 3! Sting! Åh nej, stor mig. Du, der var nogen ved at skyde mig. Der er to mennesker efter mig. Du har dem. Jeg fik faktisk ned i vandet. Åh, men. Jeg chokker lige min shield. Hvor er han? Der var to mennesker deroppe ved bjerget. Okay, jeg er hernede. Der står en tæt på os. Hvis de kommer, så bruger jeg min rock wall. Legendary! Banana. Banana. Kevin. Ja, banana. Jeg løber her på 10 kilo. Hvordan kan du sprinte i så lang tid? Kom så. Jamen, jeg blev lige i boksen. Bjørn, jeg kan ikke komme op. Nå. Det er ikke så god til at build. Jeg er ny. Det er lige default. Jeg tog den nemme vej. Bjørn, jeg kommer. De er flere tilbage. Kom så. Åh nej. Kom så. Nej. Har du brug for HP? Har du brug for HP? Nej. Aha. Godt. Nå, ammo. En spørg warstol. Jeg har brug for den her mere. Fint, jeg bruger den her. Den her, den er stadig god stor. Okay, let's go, Dian. Der er så mange bananer. Så pick dem op! Jamen, jeg har rød. Har du allerede 3 bananas? 4. Nå, 4 max. Jeg har 3. Der er ikke snibo-piller. Det betyder, at hvis vi er low i stormen eller sådan noget, så spiser vi bare bananas. Ja, det må du. Ja, på grund af, jeg kommer til at dø med det samme. Bananas! Hvorfor er der så mange bananas? Oh, bananer God, op godt! Nej, det var ikke bananer. Dian? Mm. Jeg vil også gerne op. Hvordan gør jeg det? Okay, tak. Tak, Jan. Okay. Jeg kommer. En ting, jeg hader. Hvad? Hvorfor bruger vingerne slæbe? Fordi jeg vil gerne flyve. Sådan ingen. Er der nogen ind i den her mansion? Nej. Åh nej, det er godt. Nu kommer de her. De giver ikke mening, hvordan går det zipline opad? Dian! Ja! Kom så, vi har high ground. Vi kan ikke tage den. Vi har high ground. Ja,
Ja. Ja. Jeg er nede. Der ligger ærmænden, tror jeg. Nej, waterbending. Nej, waterbending. Waterbending? Mm. Mm. Har du også en til mig? Det må du gerne få. Yeah. Jeg switcher den med min den her ting. Du har waterbending, er det ikke det her? Jo. Jo. I'm here. Jeg tror, det gør egentlig meget damage. Let's go, Dian! Dian, that's... Men du er sådan. En default har lige vundet med dig. Ready up, ready up. En mere runde, mand. Nå. Nå. Hvad?